Så da jeg tog til Danmark, så fandtes det 3 store banker, men ingen af dem fandtes mere, når jeg kom hjem. Og det skyldtes nu ikke mig. Men jo, man kan se, altså man mærker en desperation i luften. Så minder mig faktisk om den desperation, fordi jeg var i Færøerne under bankkrisen, finanskrisen i 93. Så husker jeg godt stemningen. Men den har måske ikke udviklet sig helt endnu, fordi man regner med, at flere firmaer lukker, og det bliver mange mister deres arbejde. Men man mærker jo også, at folk er også, de bevarer den stoiske ro, så at sige, og jeg tror i det hele taget, du ved, så prøver man at forstå det, som er hent. Og det er jo mange, du ved, folk, det er jo mange, som har forstået det i forvejen. Blandt andet, jeg har skrevet om denne umoralske, det her umoralske i du ved, disse her lønninger, som bankdirektørerne og andre har taget sig. De har tjent cirka en Nobelpris i litteratur på en måned. Mange millioner, og alle disse bonusfiduser og så videre. Så jeg har længe inden det her er hent, så stillede jeg spørgsmålet, når de har været så smarte, og alt har været i plus, og de har fået alle disse løn og bonus, hvorfor nu, når de går tilbage, om de ikke skal så aflevere det. Og det er det, som jeg tror, folk her i landet, de fleste, synes er fornuftigt, at nationen får så meget fra de her røvere tilbage. Den har, hvis man skal være helt retfærdig, så har den sikkert skabt indtægter igennem skatter og flere. Men jeg tror den har skabt en meget, jeg vil sige, dårlig mentalitet. Den har skabt en enorm materialisme, grådighed, hvor hele målstokken på folk har været, hvor meget de tjener, og du ved, og de her finansfyrster, de har skabt hele målestokken, hvordan man skal opføre sig. De har hvis nogen har kritiseret det her system, så har han eller hun bare været misundig, og det har ingen været. De har også opkøbt alle medier, så det findes social kritik, er bare efter deres hoveder. Det bliver ikke skrevet om deres firmaer, så vi lever i næsten en slags sådan Berlusconi-censur. Og det for eksempel, jeg havde sådan kroniker i TV2-stationen, og hvor jeg netop kunne på 3 minutter sige min mening, og jeg snakkede meget om disse ting, og jeg blev så fyret. Så det er jo hele, men du kan også, du kunne også nævne, du ved, fordi mens det her har fungeret, du ved, så kan du nævne, du ved, de har jo haft så stort overskud, at de har kunnet støtte det ene og det andet inden for kulturlivet og det sociale liv. Men de har skabt denne her mentalitet, du ved, at man ikke, du ved,
at man kan måske godt afskaffe bare velfærdssystemet og bygge på deres gode vilje. Så de har ofte altså en del af altså denne her sponsor til kunst og kultur og sociale ting, det har også været bare en reklame for dem selv. Men synes du, at det, som er sket i Island de sidste årene, de har skabt et sygt samfund? Ja, jeg synes altså, altså det, som man ser nu i øjnene, det er, at kapitalismen har en sygdom. Altså, kapitalismen er i krise, og jeg tror, altså Island er jo bare del af den kapitalistiske verden på den måde. Men altså du ved, her er det altså bare i så store proportioner, altså økonomien, som er skabt omkring det, den er, jeg tror, 10 gange større end nationalproduktionen, så det har skabt, altså, denne her udvidelse af økonomien, altså, den har været meget, altså, ekstrem. Og jeg tror, men jeg tror ikke, du ved, altså, samfundet har været på så mange planer. Du har haft denne her, altså, ekspansion af økonomien til udlandet, og du har haft, du ved, denne ekspansion i bankvæsenet og udvidelse af det. Men på den anden side har du, du ved, har du altså det stærke, altså grundlag i det islandske samfund, du ved, altså forholdet mellem mennesker, du ved, det at vi godt kan lide at fortælle gode historier og nyde vores samvær. Så jeg tror ikke, altså, vi har på mange måder et godt samfund. Altså, jeg er jo også lige kommet fra Mexico, fra grænsebyerne ved USA. Og så når man tager det, så kan man jo se, hvad vi her i de nordiske lande har. Og det kan man jo se takket være denne her sociale kamp, som generationerne inden os har ført og skabt det her velfærdssystem. Og vi har igennem den finansielle ekspansion, som har været, så har vi mistet det delvis. Så jeg tror også, den mentalitet, som er blevet skabt med at for eksempel udlåne penge til unge mennesker, som skulle købe lejligheder, og man har faktisk, altså det har været meget nemt at skaffe sig penge, få lånt hos banken og låne hos banken, og det er så ved at vise sig nu, at folk har, de unge mennesker, altså og folk har ikke råd til det. Men så kan du spørge dig, altså hvilket er altså folkets ansvar, fordi bankerne har været fuldstændig ansvarsløse. De har opfordret til disse udlån og at folk skal tage lån. Og politikerne har været helt korrupte. Og de har, altså det som det politiske system har vist, altså i denne krise, altså de har været med til at skabe den krise, og de har vist, at de er helt uduelige.